kritik. Hele gruppen står nu sammen omkring at godkende skattereformen. Hun er den eneste af de 16 SF'ere i folketingsgruppen, som har meddelt, at hun indtil videre i hvert fald ikke vil stemme for skattereformen. Sådan er situationen, at vi nu venter som sagt på, at biblioteket skal få sin kuffert og til stede i lufthavnens ankomsthal. Om få minutter, så stiller vi om derud til og ser, om vi kan få den kommentar, som jo er altså en stor del af landets politiske billede. Lad os lige se, hvordan det så ud for et ganske kort øjeblik siden, da hun kom til bagageområdet i Københavns Lufthavn i Kastrup. Man kan roligt sige, at hun går med faste skridt forbi alle de mange ventende reportere, og også de øvrige medlemmer af det udvalg, som hun rejste sammen med til Atlanta i USA. Her meddeler hun så, at hun først skal have sin kuffert, før hun kan udtale sig, og det har altså gjort, at vi er i gang med at flytte vores kamera ud på den anden side af området, sådan at hun sikkert skal få mulighed for at fortælle, hvilke overvejelser hun gør sig omkring sin egen politiske fremtid. Hvad er det, vi skal forvente os andet, at hun siger, at hun går fast i, at det er hendes beslutning? Hun er jo ikke bundet af andet end sin overbevisning, som der står i det. Nej, men det vi nok især skal lytte efter, det er jo, hvor kritisk hun er over for den melding, der er kommet fra gruppeledelsen om, at hun bliver frataget sine ordførerposter og ikke kan udtale sig på vegne af partiet. Om det har været så hård kost, at hun ikke længere kan se sig selv i SF. Indtil videre ved vi jo kun, at hun som set ønsker at blive i partiet. Hun håber, der er plads til hende, men hun ikke får det er at høre hendes fortolkning af, om hun mener, der er plads til hende, når gruppeledelsen reagerer på den måde, de gør. Fordi hun ved, at hendes politiske karriere står på spil. Som det ser ud nu, er hun lagt fuldstændig på is. Og hendes alternativer er jo så enten at bryde ud og blive løsgænger, SF-løsgænger, kan man sige, i Folketinget, eller det er at søge over mod Enhedslisten og blive en del af det, der er det en mulighed at blive... Hun kan vel ikke komme ind i Enhedslisten? Nej, der er det jo så, hun står over for det lidt interessante paradoks, at Enhedslisten har sagt, at hun ikke kan forvente bare at komme ind og tage del i Enhedslistens gruppe. Hun kan ikke tage sin SF-post og plads fra SF's gruppeværelse og flytte den over i Enhedslisten. I Enhedslisten har man det sådan, at hun skal være hjertelig velkommen, men at partiet har også de principper, at så må man melde sig ind og arbejde sig op. Så det vil sige, at hun står altså ikke med ret gode alternativer på hånden, når hun skal vurdere, om det her er hendes endelige SF. Og som løsgænger, hvad vil hendes situation være der? Der kan hun så blive siddende, i hvert fald til næste valg, og så kan hun så stille op som løsgænger. Ja, og det må man sige, historien viser, at man får meget, meget lidt ud af at være løsgænger. Pia Christmas Møller prøvede det, da hun meldte sig ud af de konservative. Simon Emil Ammitzbøll forsøgte sig, da han meldte sig ud af de radikale, inden han var med til at bære Liberal Alliance frem. Og i den periode, hvor man er løsgænger, betyder man ikke noget. Og ikke med den parlamentariske situation, der er i øjeblikket, hvor regeringen ikke er afhængig af mandat nummer 90, så bliver man fuldstændig ligegyldig. Og det ved Özlem Cekic selvfølgelig også udmærket. Og lad os så